Hej. Hej. Det var en meget upassende intro. Ja. Som om vi ikke... Du kan ikke være. Nej, Jeg har en bedre idé. vi ser os her. Ja. Der. Det er meget Jeg godt kan se, kloge. har jeg fået nogle tatoveringer, der godt kan Mange. komme af. De kan godt komme af. Det er Ja. ikke sådan nogen der. Voksen. Ja. Og jeg er så pissevarm i dag. Ja. Nå, vi sidder her i kogende have. Ja, vi sidder faktisk i et stykke. Ja, så det er I meget hendes godt. have. I min have. Og vi har aldrig nogensinde... Og i dag skal vi have en soveaftale, så det bliver sådan en soveaftale med os. Så vi laver på en måde, vi laver sådan en soveaftale. Vlog-agtig sådan... Ja, sådan. Bestie vlog. Ja, vi laver sådan en soveaftale. Oh my god, det er varmt. Shit. Det er lidt hårdt at holde kameraet. Ja, det vil jeg godt sige. Og ikke tage af mit grimme makeup. Det er slet ikke hende der har lavet. Ej, det er faktisk dig. Nej. Ah. Jeg lægger makeup på hinanden, og hun synes, det er pissegrøn, og det synes jeg selv. Jeg kan ikke finde ud af at lægge op. Og det har vi vist konstateret. Jeg har brugt over hele facet i sådan 20 Og i 10 minutter eller sådan noget. Ja. Og nu kommer vinden. Så ikke den her maskine. Og fuck, den her larmer. Jeg kan ikke lade være Nå, med at jeg bande. tænker bare, at vi skal starte den her video. Ja. Vi skal ikke høre introen alt for langt. Nej. Så Vi ses senere. vi ses. Vi skal lave gymnastik. Du starter. Det er det første, man skal gøre, og det her, det er jeg lort til, så det skal ikke tage det. Og der er vores ting. Eller? Og her skal I se mig totalt lave verdens dårligste værmiddel. Er I klar? Ja. Og jeg er altså meget bedre til det der Elise. Så er det din tur. Nu er det min tur. Så bevis dit værd. Kan man overhovedet se mig? Ja. Man skal altid huske at lave sådan en serie, så selvfølgelig gør jeg det. Og hvis ikke man kan finde ud af at lave Bla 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 bla. Kom nu bare i gang. jeg går... Bla Jeg er meget... bla bla bla. Kom i gang. Jeg er meget bedre til gymnastik, så jeg kender mere. Bla. Hold op med Fille, han synes så fjollet dans. Det er pinligt. Ja, det var da ikke så meget bedre. Prøv lige igen, fordi hende der bag kameraet bliver ved med at grine af mig, og det forstår jeg ikke rigtig. Jeg er bedre end hende. Okay? Det er da ikke mig, der står der og bare danser. Altså, så langt tilbage skal man da ikke gøre for at lave værmiddel. Godt for at se. Og det kunne jeg godt se, at det var meget bedre end Elise. Ja. Lad os se Elise igen. Nå. Og se om hun har lært noget af mig. Ja, bla bla. Lad mig lige starte som hende. Ja, det var sådan, Sofie altid gør det. Nå, men by the way, hun hedder Sofie. Det har vi ikke engang sagt. Nej, jeg hedder Sofie. Og jeg elsker det. Se på mig! Nu ser vi på Elise. Godt. Og nu skal I se mig lave en dårlig værmiddel. Og jeg er meget fokus på, hvordan jeg filmer. For jeg prøver bare at kopiere hende derovre, der ikke kan finde ud af noget. Hey! Okay, jeg er ikke nogen gammel dame. Ja. Tada! Det var sådan cirka sådan, hun gjorde det. Ja. Bare lidt bedre. Nej! Jeg lander på benene. Ja, du... Okay, nu skal jeg prøve at lave En værmiddel, hvor jeg lander på begge ben. Og jeg kan stadig til gymnastik igen. Lav en salto. Det kan jeg ikke. Ja. Jeg prøver lige igen. Altså, jeg øver mig Nå, nu skal jeg virkelig vise, hvordan en rigtig mester gør. Ja. Og hurtigt kan jeg også lige se alle hendes tatoveringer. Vi kan starte med den ene arm.
der er ikke så mange. Og så løber vi ser her. Der er både han. Hvad? Det er det hele. Hvad? Hvad? Ja? Er vi klar? Ja. 3, 2, 1. Og nu ser I mig stå virkelig flot på hænder. Og hvad skal du lave? Stå på hænder for Nu er der meget sol. Vi elsker sol. Først du film på mig, og ikke alle andre. Og vi fortsætter. Det var dårligt, okay? Du er også med en værmemølle, okay? Ej, skal vi være så værmøller? Ja. Skal jeg lige vise, hvordan man gør? Nej, jeg skal lige lave værmølle, for nu kan jeg godt mærke, nu kan jeg. Mega fint. Ja. My turn. Og du skal stå på hænder den her gang. Og jeg skal stå på hænder, så det får vi bare styr på. Og du skal huske at trykke på denne der. Er vi klar? Nej. Er der fokus? Nu er der. Og hvor lang tid tror vi, jeg kan stå på hænder? Et sekund. Et sekund? Ja. Altså normalt vil jeg forberede mindre, så du skal bare være glad. Et sekund? Ja. Det er ikke gærent, at du siger et eller andet før. Bla! Det er grøn, og det er ikke bager. Jeg prøver lige igen. Prut skid! Nu mener jeg på ære. Lad være med, hvis du har en bedste til os. Filmer dig bare, så du har det derhjemme på din telefon. Tast din veninde, hvis ikke hun gør jeg bare med at sige et eller andet prutskid eller et eller andet. Og det gør jeg selvfølgelig også, hvis hun ikke har det. Laku! Okay, fint, jeg stopper nu. Men vi skal heller ikke lave gymnastik i alt for lang tid. Så jeg tror bare, jeg skåler jer. Jeg skåler jer bare lige for at se på det der.